Sag, Carlos. Von Lee Edna. Du er ellers ikke så tynd, så du behøver ikke at fede dine tynde op. Den er rigelig tyk, Carlos. Og der har vi Fernando, han står og sover. De er trætte, de har været på arbejde i dag. Det er hårdt at være i skole. Og de unge heste. Og vi er ikke færdige endnu. Lige ret galoppen, Hjalte. Godt. Han har selv rettet den, Hjalte. Han har selv rettet den. Her har vi Hjalte. Han har meget at lære, Hjalte. Så er det godt, han har en chef, der er tålmodig. Haha. Not, man. Hun bruger meget tid på at lære andre en masse ting. Og især dem, der er taknemmelige, og det er Hjalte. Så skal jeg op på den her, den skal rides ude for første gang. Spændende. Wish me luck.